til at pusse. Med pisken over natten skal jeg bruge som kanin. Internet sangskrivningskursus er out. Giv mig personlig coach og ellers Jasmin. Jeg sidder i et rum, der er fuld af teknik, med elektriske dyr og en gammel religion. Og høre, lytte og lugte og se, og Jasmin hun stråler som en blændende sol. Og det er superfedt med os i mit hår, nemlig. Og det kommer fra hjertet, fra sjælen. Modersmål, det er det, jeg kan lide. Sanger og sang skriver, sådan må det være. Og der er ikke noget fake, kun fri fantasi. Og det er superfedt, men også lidt hårdt. Og det kommer fra hjertet, for at sige det på. Når vi sidder til eksamen klokken kvart over ti, med lærer og sensor og Jasmin, der får ros, det er der gode geni. Ja, hvad skal de sige? Ja, hvad skal de sige? At det er superfedt, men også lidt hårdt. Og det kommer fra hjertet, for at sige det godt. Ja, det er superfedt. Men også lidt hårdt, og det kommer fra hjertet, for at sige det kort. Superfedt, I bestod det alle sammen. Jasmin, hun gik også rigtig godt for, hun fik en 7-tal, og det er en rigtig god karakter.